Arbejder med filterne, og så længden af lyden. Og resonansen gør, at den kommer op og skrige. Så det er en af lydene. Så ligger der hi-hats herude, som jeg indimellem bruger. Men hvor det fylder, ikke, så ligger det ude. Hvad vil du skal ligge? Hvordan skal ligge oven i hinanden? Det kan du. Ja, det bliver spillet. IO er virkelig cool, fordi vi spiller uden sync. Vi har overhovedet ikke MIDI mellem hinanden. Ikke? Det er sådan, hun er virkelig hardcore, ikke? Jeg er totalt imponeret af hende. Ja, men... Fordi hun er